det var rigtig dejligt. Og så havde jeg jo ikke kunnet spise noget inden, så nu har jeg jo lige været oppe med et brudstykke og et chai lam. Så nu er man også bare sådan helt færdig. Det har været en lang liv herinde. Også fordi, at altså, jeg skal ikke klage, og nu er jeg da ikke haft til, men jeg er da ikke lige at sove. Vi skal stå. Og så vi skal snakke med det er altså ikke specielt. Og så på et tidspunkt, så har de lagt det ned på gulvet. Og så har de opdaget, at de skal lå den her også. Så lige så gøde jeg bare, så de skal krøbe ind under sengen. Så de er blevet forskrækket. Men det gik rigtig fint. Der var ikke noget, der var slet ingenting. Så det gik rigtig fint. Så du glæder mig bare til, at han bare skal have fri hele næste uge, og så bare det, han sidder altså. Så har vi været rigtig godt. Ja, det var virkelig bare hyggeligt, og der var rigtig mange mennesker. Og der i går, der vi ude at spise, og det var Omkring. Langsom gang. Udført godt tempo. Dejligt arbejde. Vi holder en pause. Vi har råbt op. Der er en skæv plads. En ikke skæv plads. Skæv plads. Nej, det er først nok sidste på eftermiddagen, tror jeg. Men hvis det er... Ja. Jamen, jeg skal snakke. Jeg skal. Laver lidt i løbet. Nå ja, vi har sgu da heller ikke så mange. Nummer 10. Og i en enkelt vinde. Det er godt. Ellers pænt bølge i gang. Kom du lige her frem. Nummer 0. Kør fra Skærninger. Stop. Venstre. Back. Sit. Stop. Sit. En pokal også. Ja, 184. Det er fint. Du rykker sig lidt tilbage. Og det er lidt Nu er det ikke frem, det er tilbage. Ellers flot udført øvelse. Står der forerne? Hvad sagde du, Erik? Undskyld. Hvad siger du? Hvad sagde du? 9,5? Er 9,5? Skal vi give det? Så giver jeg bare, så vi kan skrække det, så vi skal forbinde os selv.
Ja, det er synd nok. Men så kom han så op, og så var det det. Og så har han ikke været noget som helst. Altså, der var ikke været noget at sætte til. Jeg synes, det var musik. Så det var rigtig fint. Altså, men jeg tror simpelthen, fordi han var helt færdig. Fordi man lukkede helt lukket øjnene, lige selvom de tog over, så han hang det langt. Altså, så det var så, ja, det var rigtig træls. Men jeg vil så sige, altså min stå sidder jo helt vendt som i stående med mig. Men blev så stående, så jeg fik det godt. Men det der så var det gode efter den, så begyndte jeg at gå okay. Og i næste morgen, der travlede jeg ud, og travlede jeg på. Så det var dejligt. Så det var fint, og det var første gang, jeg skete. Ja, det gik rigtig fint. Og nu kan jeg se, at det lige laver lige op, at man får på så jeg ved ikke lige, men det så det var rigtig fint. Der er ikke noget, der er ikke derinde nu, og det går rigtig fint. Det var stillingsskift rigtig fint, og Dorte har hun lige taget nu. Men det gik også fint. Det er fodbold, hvis der så er fint. Så nu er det lige ja, og som det er fint, at de står skævt. Vi skal lidt på tværs af banen. Ja. Så, og der valgte vi også lidt i går, så det er nok lidt fint. Så, ja. Nej, det er mindre halvøs her. Den er ikke glad for. Ja, det må være godt. Lidt lavere ved afslutningen. Og lidt bag fører. Kig der lidt bag fører. Værsgo. Hvis du må have været lidt hurtigere, så vil jeg mødes på den anden. Ja. Værsgo. Et lemkorn. Ja, tak. Ja, det er meget nemmere. Det går fandme godt i dag, Gitte. Du er pisse sej. Det er også meget hyggeligt, ja. Så får jeg heller ikke skrivekram. Det er meget nemmere. Det er meget nemmere. Jeg har hele tiden trykket tydeligt. Hold den vej. Så har vi ikke der. Ja, det er dygtig. Ja. Ja, tak. God. 2 ekstra kommandoer i øvelsen. Ellers nydeligt og 9 point. Så kommer fotograf imellem. Ja, indkald. Jeg holder nu. Ja, kom herhen. Op. Værsgo. Sit. Omkring. Omkring. Du mistede desværre position af 0. Højre om. Værsgo. Jeg tager lige regntøjet på igen, fordi så kommer solen. Bare lige det. Nu har vi andre, der lige tager det. Ja, tak. Det var nødigt. 10 point. Hvad er det irriterende? Det er irriterende. Nej, du skal ikke have sagt det. Du kan sige undskyld. Undskyld, Gitte. Jeg håber ikke, det er min skyld, det gik galt nu. Jeg håber, det går rigtig skidt resten af turen. Nej. Eller, jo, fordi så betyder det jo, at det går godt. Nå ja. Bliver du nær i derovre, kan jeg høre? Jesus, du sletter jo bare lyden, hvis du synes, det er irriterende. Værsgo.
tak. Hund sænker kraftigt farten fra indtagelse af position. Eller 2. Ja, det gør han faktisk. Han har været inde ved den. Hunden der. Kør afbryderøvelsen. Nu, du kan ikke skrive sådan. Jeg ser irriterende. Nu ved de, hvad de skal hjem og træne på. Ja, vi skal da i hvert fald. Det er faktisk ret sjovt, hvis det er lidt skævt felt op, han har sagt. Det er rigtig godt, fordi det er jo helt tydeligt. Altså, Ja, i går ville have et andet felt. Det er både. så siger vi ikke om noget andet. Jeg var her i går, så det synes jeg er lidt fair. Det vi skal gøre, vi skal have stedet. Vi skal stille på noget. Fordi det nytter jo ikke Sagde i går, at de havde feltet på en anden måde. Nej, men jeg tror Det er så altså, godt. det er fordi, at der er det spring. Nej, men du kan se med Chelsea også. Den anden Chelsea. Den faldt det her. Det er bare så sjovt at se hunde, de kommer aldrig lige ud. Ja. Jamen, det er nok, jamen, og jeg sagde det også til at starte med. Altså jeg tror, at det vi skal gøre, det er, at vi skal stille ringbånd op, så den har det. Fordi man sætter jo altid... Jeg tror sgu alligevel, de tænker lidt... Ja, de er vant til billedet, så sådan Ja. herude. Altså. Altså, jeg er helt sikker på, at jeg tror også, fordi han tænker ikke så meget. Værsgo, vend omkring. Værsgo. Værsgo. Ja, tak. Ej, det er flot,